Hej. Og velkommen til vores første video. På bloggen. Ja. Jeg hedder Maja. Og jeg hedder Helena. Og så er der også en til, der hedder Princess, men hun er ikke her lige nu. Nej. Så vi bliver nødt til at lave en video om hende. Mm. Ja. Vi vil gerne lave sådan en veninde-tag. Friends-tag. Ja. Eller hvad man nu kalder den. Og vi har fået ret mange spørgsmål. Ja. Og dem vil vi så svare på nu. Har du dem? Ja. Okay. Hvordan mødtes I? Igennem vores forældre til sådan en fest. Arabisk. Ja. Ja. Arabisk fest. Hvad er jeres yndlingsfarve? Lilla. Blå. Livret. Min mors mad og McDonald's Ja, og KFC og alt mad. Fryser. Drømmejob. Advokat. Vi skal også have Advokatsfirma. Og så vil vi også gerne sammen. Hvis I var ude og spise sammen, hvad ville din veninde så bestille? Jeg ved da ikke, hvad du vil bestille. Hvis der er McDonald's, så... Big Mac. Big Mac. Børnemenu. Nej, ikke Gunny Big Mac. Nå. Big Mac menuer. Så kommer... Fordi jeg er så fed. Jeg har et spørgsmål. Beskriv hinanden med et ord. Du er sød. Du er altså sådan lidt bare speciel, altså. Ja. Helt ude. Synger I under bruseren? Ja, sgu da. Klart. Helt klart. Det gør Jeg jeg gør ikke det. Ja. Eller Det min gør mor hjem gør jeg ikke. Hvad? Jeg gør det lige meget. Ja, altså, jeg gør det altid. Jeg er ligeglad, hvis min mor ikke er hjemme, om hun er hjemme, eller... eller... Det var det. Var det kun det? Ja. Var der ikke et mere? Jeg ved det ikke. Ups. Jeg kigger rigtig. Jeg skal med dem bare igennem. Yndlingsdyr, ja. Nå ja. Kat. Lama. Kat. Lage mig lige kan. Nå, men tak fordi I så med. Ja, der var ikke så mange spørgsmål. Nu er det vi nye. Ja. Vi er nye, vi har ikke sådan populære. Tak fordi I så med, og ja, vi ses. Stop med det, okay?